holder faglig landsmøde, som er vores weekend hvert andet år, hvor medlemmerne vil komme, hvor vi har et fagligt emne, og i år der er det digitalt indfødt. Og vi er 420 bibliotekarforbundsmedlemmer, der er her og skal være en hel weekend og bare have det sjovt og blive klogere. Og vi har også snakket lidt om, at det handler også om infotainment. Det må godt være sjovt, hvis man bliver klogere. Jeg har den fornøjelse af at være formand for Bibliotekarforbundet, og så har jeg den utrolig store fornøjelse af også at byde velkommen til årets faglige landsmøde. Jeg har talt om den måde unge deler informationer på. Og min pointe er jo, at vi er ved at bevæge os fra et informationssamfund og over til noget, vi kan kalde en identitetsøkonomi. Hvor vi stadig deler rigtig mange informationer, men vi faktisk gør dem ude i det synlige felt under vores eget navn, og samtidig gør det for at vise, hvem vi er. At vi deler et billede af vores aftensmad og vores ferie og de steder, vi har været, for at vise sådan et godt ønskeligt billede af, hvem vi er. Men på den anden side tror jeg også, at bibliotekets udfordring er ligesom at stå fast. Have koldt vand i blodet og sige, vi er det her sted, hvor du kan komme hen, når du er klar. Du er ikke klar, når du er 15, du er ikke klar, når du er 16, der vil du det nemme. På et tidspunkt bliver du klar, og så er vi her. Og med et tilbud, som ikke har læflet for, hvad du tilfældigvis blinker og drejer rundt, men som har et lidt længere perspektiv. Jamen lige nu der er der markedspladser inde i hallen, hvor vi får... Jeg har dårlig fornemmelse af, hvor lang tid der egentlig er. 5 minutter tror jeg, at vi har til at gå rundt til forskellige poster, hvor der står en person og fortæller om et produkt eller en arbejdsform, som de har. Alt sammen noget, der relaterer til IT og ikke nødvendigvis biblioteker vel i virkeligheden, men IT på mange forskellige måder. Udover at de forhåbentlig synes, at det er sjovt at høre noget forskelligt, så forhåbentlig en masse inspiration til, hvad man kan gå ud og gøre, hvordan man kan bruge forskellige typer af IT. Det er jo nogle meget dygtige udbydere, som er herinde. Dem, der står ved standen, er nogle meget dygtige folk, som har alle mulige spændende at komme med og fortælle om. Jeg har i hvert fald stødt på nogle produkter her, som man skal ikke og er begyndt at fylde notater i mappen. Men ellers er det jo meget det med at være sammen med kollegaer fra nær og fjern. At det er jo det, rigtig mange af os brugere går og venter på, og egentlig har ventet på i rigtig lang tid, at bibliotekerne virkelig skulle tage IT'en med sig, altså til sig, og bruge meget, meget mere, end man gør lige nu. Jeg var glad for at høre det indledende foredrag her, som er afmystificeret det, fordi jeg synes, der har måske været en tendens til, at man falder lidt på halen over de her digitale indfødte. Jeg var glad for, at han kommenterede med, at man ikke skulle smiske for dem i hvert fald. At det handler lidt om, at vi også måske selv får fundet ud af, hvor vi står, og så viser, hvilke kvaliteter vi har, der gør os relevante, også for digitale indfødte. Jeg har lavet et oplæg, som hedder digitale tryllenummer. Men det er ikke trylleri noget af det. Det er i virkeligheden, jeg har vist frem, hvad man kan primært med smartphones, men man kan sige, i kraft af, at vi har nettet og hurtigere netforbindelser og sådan noget. Så sådan 10, 20, 15 eller nogle forskellige eksempler på det, som jeg selv synes er ret vilde og ret lovende for det, der kommer i morgen eller overmorgen. Jamen, jeg synes virkelig, det har været godt. Det har været et rigtig interessant emne, og der har været rigtig mange spændende oplægsholdere, så jeg synes virkelig, jeg er blevet klædt på til, hvad der sker hos de digitalt indfødte. Jeg synes især, det for eksempel har været spændende at høre Nikolaj Sonne i dag, og hvad man virkelig kan med nogle af de gadgets, som vi alle sammen går rundt og har i lommen. Det var meget inspirerende at se, at der er nogen, der har så stort et overblik og er så inspirerende. At bruge mobiltelefonen, at det kan sagtens bruges i aktiviteter omkring biblioteket i form af skattejagt og geocaching og hvad ved jeg. Så jeg synes, jeg har en del konkrete ting, jeg kan gå hjem med og sige, skal vi ikke prøve at gøre det her nu? At det ikke er alle, der er digitalt indfødte, og at vi har en meget bred brugergruppe, og vi skal have alle sammen med. Så der er også nogen, som ikke er digitalt indfødte, som skal klædes på til det her, og det er det her med at finde den gyldne middelvej, så vi kan få alle med, men samtidig også tilbyde noget til dem, som så er helt fremme i skolen.
føler mig ganske ung, også i det her selskab, så er jeg jo heller ikke overhovedet digitalt indfødt. Så jeg synes virkelig, jeg har lært meget. Både af at se, nu der blev vist nogle videoklip med nogle gymnasieelever, hvor man fik deres syn på, hvordan de får informationer og hvordan de bruger alle de her digitale hjælpemidler. Så jeg synes, det har været virkelig positivt. Det eneste, jeg kunne savne, det har været sådan lidt praktisk, altså hvordan idéer til eller konkrete eksempler på, hvordan man kunne bruge det ude i bibliotekerne af alle de her håndholdte devices og så videre, ikke? I understand that the librarians had a big party last night, and my job was to kind of round up everything, not knowing quite what happened at the party. It was hard to do. But it was just to talk about being creative, being innovative, and coming up with new ideas, and not having blinders on in order to be able to come up with those new ideas for libraries. And the challenges, I think, that librarians have today are the challenges that we all face, and that is understanding the generations that are coming in and what their needs are from their perspective and not our own.